Hej og velkommen. Vi læser videre sammen i 2. Nefis bog, kapitel 12. Og der står, Esajas ser templet i de sidste dage. Indsamlingen af Israel og tusindårsrigets dom og fred. De stolte og ugudelige skal blive bøjet ned ved det andet komme. Sammenlignet med Esajas bog, kapitel 2. Omkring 500 og 59-545 før Kristus. Det ord, som Esajas Amos søn så angående Juda og Jerusalem. Og det skal ske i de sidste dage, når det bjerg, hvorpå Herrens hus ligger, skal være grundfæstet på bjergenes top, og skal være ophøjet over højene, og alle folkeslag skal strømme dertil, og mange folk skal drage afsted og sige, kom I med, kom I, og lad os drage op til Herrens bjerg. Til Jakobs Guds hus, og han vil lære os om sine veje, og vi vil vandre på hans stier. For fra Zion skal loven udgå, og Herrens ord fra Jerusalem. Og han skal dømme mellem folkeslagene, og skal irettesætte mange folk, og de skal smede deres svær om til plovjern, og deres spyd om til podeknive. Folkeslag skal ikke løfte svær mod folkeslag, ej heller skal de mere blive oplært til krig. Og Jakobs hus, kom I og lad os vandre i Herrens lys. Ja, kom, for I er alle faret vild, hver og en på sine ugudelige veje. Derfor, o Herre, har du svigtet dit folk, Jakobs hus, fordi de er fyldt af østens væsen, og lytter til sensier ligesom filistrene, og de finder behag i de fremmede børn. Deres land er også fuldt af sølv og guld. Ej heller er der nogen ende på deres skatte. Deres land er også fyldt af heste. Ej heller er der nogen ende på deres stridsvogne. Deres land er også fyldt af afguder. De tilbeder deres egne hænders værk. Det, som deres egne fingre har lavet. Og den jævne mand bøjer sig ikke, og den mægtige herre ydmyger sig ikke, tilgiver ham derfor ikke. O I ugudelige, søg ind mellem klipperne, og skjul jer i støvet, for frygt for Herren og hans vældes herlighed skal ramme jer. Og det skal ske, at menneskets hovne blikke skal blive ydmyget, og menneskets hovmod skal blive bøjet ned. Og Herren alene skal være ophøjet på den dag. For herskars herres dag kommer snart over alle folkeslag. Ja, over de stolte og hovne, og over enhver, der er indbilsk, og han skal blive fornedret, ja. Og Herrens dag skal komme over alle Libanons sidre, for de er høje og indbilske, og over alle Bashans eje. Og over alle de høje bjerge, og over alle højene, og over alle de folkeslag, som er indbilske, og over et hvert folk. Og over et hvert højt tårn, og over en hver befæstet mur, og over alle skibene på havet, og over alle Tarshis skibe, og over alle behagelige udsyn. Og menneskets hovenhed skal bøjes. Og menneskets hovmod skal blive fornedret, og Herren alene skal være ophøjet på den dag, og afguderne skal han aldeles afskaffe, og de skal søge ind i hulerne, i klipperne, og ned i hulerne i jorden, for frygt for Herren skal komme over dem, og hans vældes herlighed skal ramme dem, når han rejser sig for at ryste jorden. Skrækkeligt. På den dag skal et menneske kaste sine afguder af sølv
og af sine afguder af guld, som han selv har lavet for at tilbede dem, hen til muldvarpene og til flagermusene, for at søge ind i klippespalterne og op af toppen af de forrevne klipper. For frygt for Herren skal komme over dem, og hans herligheds vilde skal ramme dem. Når han rejser sig for at ryste jorden skrækkeligt, forlad jer ikke længere på mennesket, hvis ånde er i hans næsebor. For hvad er han at regne for? Tak for nu, og på gensyn.